Cirka. Det er det der afspændingslokale også, man kommer i. Else, jeg tror, det er ligesom det skal være en blok navne, og derfor ikke trykke. Jeg tænker, det er fint, du. Jeg tror, det er fint. Jeg tror, det er så fint. Du ved, det er bare mig, der er lidt en IT-knold. Men jeg tror, at alt er godt, faktisk. Alt ser rigtig fint ud. Så det er rigtig godt. Rigtig, rigtig godt. Which? Så. Velkommen alle sammen. Henriette Thyfjær her. Jeg ved, der er et par nye med. Jeg er rigtig glad for, at der også er nogle nye med. De næste 35 minutter. Sluk jeres mobiltelefon. Jeg skal lige være sikker på, at min er på lydløs. 8. Og det er den. Det er min altså ikke. Og glæd jer til en stund, hvor vi skal ned og mærke kroppen og lade hovedet holde en pause. Lige meget hvad jeg siger, husker du at passe godt på dig selv. Jeg vil anbefale, at I kan have et tæppe, eventuelt, til, hvis man har noget brug for noget under knæene. Og et tæppe til over jer til sidst til afspændingen, eventuelt en pude, som I kan lægge under knæene til afspændingen. Så start lige med at stå her lige og mærke dine fødder. Lige stå og trampe lidt i gulvet. Så skal bare ligesom nogen, der har skrevet noget her. Det er der ikke. Godt. Lige stå lige bare sådan lige og mærke dine fødder. Sådan lige gå ned og jogge lidt her. Sådan lige ned og mærke fødderne. Gå op på tæerne. Træk vejret. Slip skuldrene. Gå på hælene. Så tæerne peger godt op efter. Gå på hele foden. Og sæt tempoet ned. Så stille og roligt sæt tempoet ned. Langsommere. Til sidst står du på begge dine fødder. Stå lige et øjeblik. Så vender du håndryggen ud af. Fingerspidserne peger indad. Du trækker luften ind. Når du kommer op her, så presser du hænderne væk fra dig. Puster luften ud. Trækker luften ind. Puster luften ud. Næste gang, når du trækker luften ind, så prøv at trække luften ind igennem næsen. Så grundigt ind igennem næsen. Puster luften ud igennem munden. En sidste gang, træk luften ind igennem næsen. Det kunne du også sagtens stå. Pust luften ud igennem munden. Ja, jamen, du skal ikke, men det kan du godt se. Godt. Kør lige rundt med dine skuldre. Og det gør du på den måde, at når du trækker skuldrene frem, trækker du luften ind. Når du puster ud, trækker du skuldrene tilbage. Trækker luften ind. Ind igennem næsen, pust ud igennem munden. Lige en gang mere, træk luften ind. Pust luften ud. En sidste gang, når du trækker skuldrene frem, trækker du luften ind. Ind igennem næsen, puster ud. Så tager vi lige armene op, trækker luften ind. Puster luften ud. Træk armene godt tilbage. Træk luften ind. Ind igennem næsen. Puster luften ud. En sidste gang. Trækker luften ind. Puster luften ud. Og lad armene komme op mod himlen. Stræk den ene side. Stræk den anden side. Det vi skal nu her den næste gode halve time, det er, at vi skal lave nogle forskellige øvelser, nogle forskellige stræk, nogle forskellige kom ned i kroppen. Og så slutter I til sidst af med en afspænding, hvor I kan sætte jer, eller I kan lægge jer. Så tager du den ene arm ned, du tager den anden arm op. Så forestil dig, der er sådan en elastik mellem dine fingre. Så strækker, og lad hovedet falde lidt ned til siden, og så skifter du. Prøv her, når du strækker ud, så puster ud. Puster ud. Trækker luften ind igennem næsen. Puster luften ud, når du strækker. Gerne give lyd på, hvis der er brug for det. Puster ud. Trækker luften ind, mens du skifter. Puster ud, lad hovedet falde godt ned. Pause. Slip armene. Så sætter du hælen tilbage.
og samler fødderne. Hælen langt tilbage, så du får et stræk på din læge. Vægten går fremad, samler fødderne. I dit eget rolige tempo, så lige presser hælen ned. Mærker et stræk. Hvis du ikke mærker et stræk, så sæt foden lidt længere tilbage. Hvis strækket er for stort, så sæt den tættere på. Så sådan det ene ben tilbage, og langt tilbage, og ligesom presser hælen lidt ned i underlaget. Ligesom den bagerste del af hælen. Pres den ned med den. Det ene og det andet. Du tager armene med, kommer armene op mod himlen, mens du presser hælen ned i jorden, strækker fingrene op imod himlen. Du skifter igen i dit eget rolige tempo. Igen, prøv lige når du kommer op her. Puster ud og strækker dig langt. Trækker luften ind, puster ud, strækker dig langt. Lige et par gange mere. Puster ud, når du strækker. Du behøver ikke tænke så meget på indåndingen. Bare tænk udåndingen. Langt op. Ja, lidt endnu. Godt. Næste gang, når du sætter hælen tilbage, så trækker du armene tilbage her, så vi får åbnet godt op vores brystmuskulatur. Virkelig sådan åbne op her, hælen tilbage. Trækker den ind. Ja, trækker tilbage, så du kommer om og mærker området mellem dine skulderblade. Ligesom om, at skulderbladene, de sådan siger, kys, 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 og slipper. De er klar til et kys igen. Godt. Puster ud, når armene går tilbage. Et par gange mere. Ja. Hvor er det godt. Og en sidste gang. Godt. Så skal vi have armene op til den, der hedder Egypteren. Det vil sige, overarmene er vandrette, underarmene er lodrette. Så kører du den ene hånd nedad, og den anden opad. Så skubber du håndryggen lidt tilbage, så skubber du håndfladen lidt tilbage. Så slipper du dine skuldre, så tænker du hovedet opad, og så skifter du. Du var ikke vandret. Du puster ud her, når du skubber tilbage. Godt. Den sidste ting, der kommer her, det er, at du kigger ud over den hånd, der vender nedad. Du kigger ikke ned af hånden, du kigger ud over skulderen med den hånd, der vender nedad. Puster ud. Rigtig god øvelse for skuldrene, for nakken, hals og nakke, for tandepuklen, hertugindemusklen, der sidder som sådan en lille fortykning om ved overgangen mellem hals og nakke. Puster ud, når du kommer tilbage. Lad hovedet komme langt op, så du taber hovedet. Vi gør det et par gange mere. Samtidig så er det sådan en lille koordinationsøvelse her. Lige et par gange mere. Og så skifter du med. Pause. Så stiller du dig med afstand mellem fødderne. Så slasker du armene omkring kroppen. Slipper hovedet. Mærker, hvor hænderne slasker ind imod kroppen. Prøv lige at mærke, om de så kan komme lidt længere rundt. Du kan rotere lidt mere rundt. Ja, rigtig godt. Kom godt rundt. Tænk på at ikke at tabe hovedet. Så stadigvæk lang hals og nakke. Vi kommer op til midten, hvor vi klapper os selv på skulderen her. Kommer godt tilbage, så man får åbnet op i vores brystmuskulatur her. Fordi det betyder noget for vores vejrtrækning. Jo bedre vores vejrtrækning er, jo mere energi har vi, for jo mere ild får vi. Så åbne op her. Godt. I stedet for at være ved vandret, så kommer vi skråt op imod himlen. Tilbage. Prøv så lige at sætte den anden, den modsatte tå, den går lige i underlaget. Så lige sætter tåen i. Kigger tilbage. Strækker armene tilbage. Ja. Puster ud. Så ligesom dyb tåen. Så der er et stræk helt nede fra tåen, op til fingerspidsen, der vender op imod himlen. Ja, rigtig godt. Lidt endnu. Alt det her rotation, det er rigtig godt i forhold til at komme ned i kroppen, i stedet for at være oppe i vores hoved. Pause. Kør armene op imod himlen. Godt.
Så kommer du lidt tilbage og falder frem. Trækker luften ind, når du kommer op imod himlen. Falder frem. Trækker luften ind, når du kommer op. Puster ud, når du går frem. Når du falder frem her, så sørg for at bøje lidt i dine ben. Slippe hovedet. Træk godt tilbage. Når du falder frem, så slip armene. Slip hovedet. Slip, slip, slip. Træk luften ind. Kom op mod himlen. Puster luften ud og falde frem. Lige et par gange mere. Bare slip, slip, slip. Mærker, du vipper lidt over dine knæ, når du falder frem her. Mærker kraften nede for dine fødder. Det ligesom skubber dig op mod himlen. Et par gange mere. Og en sidste gang. Næste gang du falder frem, så bliver du hængende fremme her. Slip hovedet, slip armene, bøj begge dine knæ. Og lige stå her et øjeblik. Så strækker du det ene ben, bøjer det andet. Strækker det andet ben, bøjer det ene. Du kan støtte på dine knæ, hvis du synes, det er rart. På anklerne. Eller hvor du nu synes, det er rart. Stræk det ene ben. Puster ud, skifter over, strækker det andet ben. Så puster ud og strækker. Og bøjer begge knæene. Ruller langsomt op. Kom op på plads. Sæt hænderne i lænden. Og så lige gør kontra. Kom op her. Så når du står her og kigger op imod himlen, trækker godt tilbage, så laver du lige underbid. Så er du først tryk til hele forsen. Godt. Skal lige se herovre, hvad det er for nogle øvelser, vi skal. Godt. Det første øvelse, vi skal lave, det er forside stræk her til hofteledet. Det kan for nogle af jer, hvis I synes, det er svært, så kan man stille sig her. Hvis det er svært, så kan man lægge foden op på en stol eller et eller andet. Eller det I egentlig skal, det jeg egentlig gerne vil have, I skal gøre, det er eventuelt lægge en pude under jeres knæ, hvis der er brug for det. Det har jeg nu ikke brug for, men ellers kan det være rart nok at lægge noget under knæet. Så går vi ned og stiller os her. Yes. I frierstilling kunne man kalde den. Så sætter du det andet ben langt frem her. Så støtter du lidt til dit ben, mens du går frem. Så det er det højre ben, som er bøjet ned i underlaget. Det er der, du skal få et stræk her til din hoftebøjer. Trækker enden lidt ind under dig. Kommer frem her. Og hvis det bliver for meget, så går du selvfølgelig ud af stillingen. Men hvis du tænker, jeg kan godt lige lidt mere, så trækker du lige armene op imod himlen. Så puster du ud. Kommer lidt frem, strækker lidt opad. Står lige her et øjeblik. Det eneste, du skal koncentrere dig om lige nu, det her at puste ud. Strække opad. Presse vægten lidt fremad. Bare lige stå her et øjeblik. Så når dine tanker vandrer, så bare vend tilbage til at komme ned og mærke kroppen her. I står der lidt nu. Pause. Så kører du nu tilbage, så dit venstre ben strækker du hælen væk fra dig. Du presser tæerne opad. Så kan man stå her og støtte lidt, hvis man vil. Du kan stå her og støtte lidt. Husk, det er ikke en konkurrence det her. Så vil jeg gerne have et stræk her på bagsiden af dit ben. Så vil jeg også gerne have, at du ikke krummer ryggen for at komme ned her. Så hellere have sådan lidt svar i ryggen, og så komme frem. Man kan få et mega dejligt stræk på bagsiden her. Pust ud. Tåen peger op imod himlen. Tænk på ikke at krumme ryggen. Bliv lige stående der lidt endnu. Hvis du er stående, så gør du sådan der. Så står du sådan der og laver strække. Lige det sidste 5, 4, 2, og pause. Kommer ud. Jeg vender mig lidt rundt, det behøver du jo ikke gøre. Det er bare for, at det er nemmere for dig at se, hvad det er, jeg laver. Godt. Det andet ben i underlaget, vægten går fremad. Fremad, fremad, fremad. Støtter eventuelt lidt til låret. Slipper skuldrene. Trækker vejret. Jeg viser lige, hvis du er stående, hvordan det er, du kan gøre det. Her står og trækker knæet op. Fremad, fremad, fremad. Træk vejret ned i kroppen. Eventuelt tage armene op imod himlen.
Så det her, det jeg også gerne vil med det her, det er sådan en måde at øve os i, at være fokus i at være til stede. Så registrer, når du begynder at tænke på alt muligt andet, så er kunsten at opdage det, vend tilbage til bare at mærke kroppen. Pust dig ud, stræk dig op, lad vægten komme lidt fremad. Lige lidt endnu. Ja. Og lad armene komme ned. Stræk det forreste ben. Bøj her i hoftebøjerne. Svej gerne lidt i ryggen. Kom ned, tæerne mod himlen. Stå og få et stort stræk her på bagsiden. Mærk strækket. Hold den lidt endnu. Det er ikke noget med nogle muskler. Lige stå lidt endnu. Dejligt stræk. Hold da kæft, hvor jeg kan mærke det. Og komme ud af stillingen. Jeg skal lige se det næste, vi skal gøre. Det er godt. Det næste, vi skal, det er, at vi skal stå her på alle 4. Så stå med hænderne under skulderledet. Skub hænderne lidt væk fra dig. Så tager du hånden ind under armhulen og kommer op imod himlen. Så du puster ud, kommer ind under armhulen, træk op imod himlen. Du gør det lidt endnu. Hvis det er for hårdt at stå på knæene her, så kan du gøre det ved at støtte til en væg. Komme ind under armhulen, op imod himlen. Så du står her og gør det. Støtter mod en væg. Får den her rotation i rygsøjlen. Puster ud, når du kommer ind under armhulen. Træk luften ind, når du kommer op imod himlen. Og hvis din nakke har det godt med det, så kig endelig efterhånden, så du får hele rotationen af rygsøjlen, af hals og nakke. Lige de sidste 2 gange. Pause. Godt. Stå lige her et øjeblik. Pres hænderne ned i underlaget. Tag så den anden arm ind under armhulen og op imod himlen. Puster ud. Trækker luften ind. Når du kommer ned under armhulen, pust ud. Kig efter hånden, også når du kommer op mod himlen. Puster ud, når du er inde under armhulen. Træk luften ind, når du kommer op imod himlen. Registrer bare kroppen. Vær i kroppen lidt endnu. Rigtig godt. Lige lidt endnu. Og en sidste gang. Kom op og stå igen. Godt. Så skal du komme op og stå på dine hænder og på dine fødder. Hvis det her det er for svært, skulle jeg lige have haft en stol. Jeg kommer lige med en stol for at vise dig den. Man kunne gøre det, hvis det var sådan. Yes. Hvis det er for svært, så bliver jeg lidt rundt på den der med. Skal jeg altså Godt. Så kan man gøre det, at man står her. Så man står her, og så kommer herned. Kommer her. Så nu er der nogle af jer, der står i den høje planke. Lige i endelig stående lidt endnu. Godt. Det I så skal gøre, det er, skyder I ind mod himlen. Står lige her, skubber hænderne væk fra. Så kommer I ud i den høje planke. Presser hænderne ned. Det er den hårdeste af øvelserne. Sådan fysisk kort, den her. Vi skal lige have den. Så lige lidt endnu. Høje planke. Og det her, du eventuelt kunne støtte til stolen. Skub væk fra. Så lige gør det lidt endnu. Jeg skal lige rette lidt på det her. Fordi den bliver lige skubbet til. 8. Og jeg ser lige, om jeg kan lige gøre det lidt endnu, for jeg kan lige se, at jeg skal se, om Lises mikrofon skal mute, som den er blevet det. Lige gør det lidt endnu. Skifte mellem at stå i den høje planke og komme ned. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan mute Lis. Det kunne jeg nu. Sådan. Og pause. Godt. Så kommer du ned og står på alle 4. Står her på alle 4. Så skyder du ryggen op imod himlen, kigger ind imod navlen, skyder ryg. Så presser du også dine hænder
hænder væk fra underlaget. Så nede fra enden svejer du. Kigger op imod himlen. Og nede fra enden krummer enden ind under dig. Skyder op imod himlen. Presser hænderne væk fra underlaget. Og svejer ned fra enden. Når du krummer, så puster du luften ud. Trækker enden ind under. Når du svejer, trækker du luften ind. Pust luften ud og krummer. Skub hænderne væk fra underlaget. Skub hænderne lidt. Kig godt ind. Lige et par gange mere. Godt for ryggen. Og kommer til midten, hvor du nu skal sætte dig. Med benene strak, bøjer dit højre ben. Lad højre fod gå over venstre knæ. Tag din venstre albue ind i knæet her. Så du starter med at sidde her og kramme dit knæ lidt, så dit venstre ben er strakt. Det højre knæ er inde over det venstre. Din venstre armhule. Godt. Så sidder du her. Retter dig så meget op som muligt. Så trækker du luften ind. Kører armen op imod himlen. Puster luften ud. Sætter din Sætter din hånd her bag ved dig. Og så tænker du twist. Ved indåndingen trækker du luften ind. Tænker opad. Ved udåndingen roterer du rundt. Puster ud og kommer tilbage rundt. Indåndingen kommer opad med hovedet. Udåndingen twister rundt. Gør det et par gange mere. Trækker luften ind igennem næsen. Tænker opad, ligesom om du vokser. Puster ud, roterer rundt. Du får sikkert et stræk herned ved din balle. Du får noget rotation i din rygsøjle. Du gør det lige et par gange mere. Så godt du kan. Husk, det er ikke nogen konkurrence det her. Du gør det så godt du kan. Hvis det bliver for meget, så går du bare lidt ud af stillingen. Kommer du ind igen. Vi sidder her lidt endnu. Og pause. Sætter begge fodsåler i underlaget. Sæt hænderne her bagved. Og klaske lige lårene lidt ned i madrassen. Klaske. Godt. Det højre ben er nu strakt. Det venstre knæ går ind over det højre ben. Din højre albue går rundt og krammer dit venstre knæ. Der er en lille smule kludermor over det her. Du retter dig godt op, trækker knæet til dig så meget som muligt. Du trækker den venstre hånd op mod himlen, trækker luften ind. Puster luften ud og sætter armen bag ved dig. Igen på samme måde ved indåndingen tænker du lang rygsøjle, lang hals og nakke. Ved udåndingen roterer du rundt. Indåndingen trækker opad. Udåndingen roterer rundt. Gør det et par gange mere. Husk lige, nu skal du bare have fokus på at mærke kroppen. Prøv at lade mig tænke på alt muligt andet. Og når du tænker på alt muligt andet, så registrer det. Slip det og vend tilbage til bare at sidde her og trække vejret. Tænke luften. Når du trækker luften ind, tænker langt. Puster luften ud, roterer rundt. Træk knæet lidt mod armhulen. Jeg sidder lige lidt endnu. Pause. Sætte fodsålerne. Lad benene være strakt frem. Slaske lige lidt her med benene. Så skal du ned og ligge på ryggen. Sæt fodsålerne i underlaget. Lad armene ligge ned langs siden af kroppen. Fodsålerne står godt i måtten. Lige ligge og tag et par gode dybe vejrtrækninger. Træk luften ind igennem næsen. Puste luften ud og tænke ro, afspænding til hele kroppen, også til ryggen. Så trækker du knæene mod brystet. Så kører du knæene rundt i en cirkel her. Og det jeg gerne vil med den her øvelse, det er at løsne, massere dit lænd. Når man har siddet på den der måde, kan man godt blive en lille smule
sådan øm i sin lænd, så lige masser den her, så virkelig sådan køre nogle store cirkler, og også den anden vej, nogle store cirkler med knæene, ja, for at massere din lænd, og pause, kom ind til midten, sæt fodsålerne i underlaget, godt, så laver vi lige den liggende perlekæde. Det er, hvor du ligger med fodsålerne i underlaget, armene ned langs siden, så presser du lænden i underlaget. Så sender du opmærksomheden ned til dine fødder. Så skubber du dine fødder, sådan så numsen kommer længere og længere op, så du sidst kommer til at ligge op mellem dine skuldre, så langt som det nu er muligt. Hvis du har nogle problemer med din nakke, så kan du lige mærke efter, hvordan er det for din nakke. Er det okay? Så spænder du lige godt i ballerne, kommer langt op, så ruller du langsomt ned igen. Langsomt, langsomt. Lænden kommer i indsidet. Næste gang du gør det, så tager du armene med. Så når du presser lænden i underlaget, løfter dine arme så langsomt op. Armene kommer op mod himlen, og til sidst kommer de op og ligger op over dit hoved. Ruller langsomt ned igen. Armene går ned samtidig med, at ryggen går i underlaget. Lænden kommer i indsædet, går armene ned langs siden. Så læg lige at gøre det her et par gange, hvor du trækker luften ind igennem næsen i pausen. Puster luften ud. Før langsomt ryggen op, armene tilbage. Når du kommer herop og ligge op over hovedet, trækker du luften ind. Puster luften ud og kører langsomt ned igen. Hver gang der er bevægelse, er der udånding. Hver gang der er pause, er der indånding. Jeg tiger lige stille et øjeblik, så du bare kan ligge og gøre det i dit eget tempo. Fokus på at mærke kroppen her. Lige en sidste gang. Husk hver gang der er bevægelse, er der udånding. Næste gang du hver især kommer ned, ligger du lige og holder en pause. Mærker lige kroppen. Godt. Så tager du højre knæ mod brystet. Så fatter du hænderne på bagsiden af højre lår. Omkring knæet, lige under knæet. Godt. Nu skal du have et stort stræk på bagsiden. Så pres din højre hæl op, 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 op. Godt. Så tager du det højre strakte ben, hvor tæerne peger ned imod næsen, hælen peger op mod himlen. Så kører du det højre ben en lille smule over mod venstre. Så du får et stræk på bagsiden. Presser hælen opad. Det her det er virkelig et stort stræk. Hele vejen ned til hele fascien af dit ben, af din hofte. Så bare en lille smule ind. Men det er kunsten er at blive ved med at presse hælen opad. Tæerne peger nedad. Husk at trække vejret, så der kommer noget ilt ind til kroppen. Læg dig lige et øjeblik endnu. Og kommer tilbage til midten. Bøj knæet. Sæt fodsålen i underlaget. Mærk lige effekten af øvelsen. Er der eventuelt forskel på det ben, du har strukket? Det hedder ikke strukket, strakt. Lige mærk forskel på benene. Trækker det venstre knæ op mod brystet. Fatter hænderne på bagsiden. Pres hælen mod himlen. Tæerne mod næsen. Pres til at starte med her. Så kører du det venstre ben en lille smule over mod det højre. Det er ikke ret meget for de fleste. Ikke hvis du gør det rigtigt i hvert fald. Så er det bare en lille bitte bevægelse. Bliv ved med at presse hælen mod himlen. Bliv ved med at presse tæerne mod næsen. Hold strækket her. Og brug din udånding til at give efter. Og bliv der lidt endnu. Stræk. Husk at puste ud.
Ind igennem næsen, puster ud igennem munden eller ud igennem næsen, hvis du hellere vil det. Det vigtige er at trække luften ind igennem næsen. Hold strækket lige lidt endnu. Det er nemlig med til at give ro til vores nervesystem. Og komme tilbage. Sæt fodsålerne i underlaget. Læg armene ud til siden. Afstand mellem fødderne. Så svinger du knæene på skift ned i underlaget. Du lader næsen gå den modsatte vej af knæene. Så når knæene går til højre, går næsen til venstre. Så ligesom skubber knæene ned i underlaget. Roterer din rygsøjle igen. Lad hovedet trille fra side til side. Gør det i det tempo, som der passer dig godt. Og gør det lige lidt endnu. Ruller fra side til side. Rigtig godt. Godt. Kommer ind til midten. Og nu er det, at du skal lægge dig godt til rette. Med en pude under knæene, med et tæppe over dig. Og fordi at jeg skal kunne tale, så vil jeg bare sætte mig her på puden. Så hver især gør dig det behageligt. Sæt dig eller læg dig, så du sætter dig så godt som muligt. Godt. Så læg dig noget under knæene, noget under. Og hvis du hellere vil sidde der, jeg ved, der er nogen af jer, der måske har det bedre med at sidde og lige holde pausen her, så er det jo også muligt. Så sæt dig, læg dig og indstil lige hele systemet på en velfortjent pause. Så den næste stund skal du bare give dig selv lov til at have en velfortjent pause. Starte lige med at trække luften ind igennem næsen. Puste luften ud igennem munden. Gør det en gang til ind igennem næsen. Ud igennem munden. Næste gang, hvor du trækker luften ind, tæller du til 4. Næste gang du puster luften ud, tæller du til 6. Ved indåndingen tæller du til 4. Ved udåndingen tæller du til 6. Det eneste du skal gøre den næste stund, er at tælle til 4 ved indåndingen og 6 ved udåndingen. Næste gang, hvor du trækker luften ind, så bliver du ved med at trække luften ind. Træk så meget luft ind, du overhovedet kan. Træk luften ind, træk luften ind. Når du ikke kan trække mere luften ind, så holder du den lige et øjeblik. Så hold luften inde et øjeblik. Hold den, hold den, hold den. Når du ikke kan holde luften inde længere, så puster du luften ud. Og lad vejrtrækning finde sin egen rytme. Sin egen indånding, sin egen udånding. Bare lad vejrtrækningen være, som den er lige nu. Og bare lige mærk din vejrtrækning. Slip opmærksomheden på vejrtrækning. Send opmærksomheden ned til dine fødder. Mærk fødderne, tæerne, fodsålen, fodryggen. Mærk anklerne, underbenene, knæ og lår. Så mærke lige fødder og ben. Tænke afspænding, ro, pause til fødder
og ben. Send opmærksomheden til lænden, til ballerne, til din ryg, nederste del af ryggen, midterste del af ryggen og øverste del af ryggen. Lige mærk hele ryggen. Send opmærksomheden til dine skuldre. Og tænk afspænding til skuldrene. Slip skuldrene så meget som det er muligt. Lad opmærksomheden gå til overarmene, albuer, underarme, hånd og fingre. Slippe skuldre, arme, hånd og fingre så meget som muligt. Og lige mærk ind i dine håndflader. Tænk afspænding i dine håndflader. Lad opmærksomheden gå til hals og nakke, til baghovedet, toppen af hovedet og frem til ansigtet. Tænk afspænding til ansigtet. Slippe de mimiske muskler. Og lige lad hele ansigtet holde en velfortjent pause. Læg lige et øjeblik. Og bare mærke kroppen. Lige mærke, hvordan du har det i kroppen lige nu. Mærke din vejrtrækning. Så ved jeg ikke, hvorfor der skete det der. Og stille og roligt indstil dig på, at afspændingen er ved at komme mod en afslutning. Og jeg ved ikke, hvorfor der skete et eller andet her. Som jeg blev hoppet fra. Det er fuldstændig lige meget. Stille og roligt. Indstil dig på. Så er de 35 minutter gået. Så stræk dig igennem. Og gør det kroppen har brug for. Stræk dig, gab dig. Tag et stort glas vand. Drik et stort glas vand. Og så vil jeg ønske dig en dejlig aften. Tak for i dag. I morgen er der jo puls og styrke klokken 17. Det er noget helt andet. Men det er godt for kroppen både at have det roligt og have det aktivt. Vi har begge dele i os jo. Så tak for at I så med. Husk, skriv til mig, hvis I har nogle kommentarer eller noget andet. Hygge jer. Og tak for nu.